Det er utroligt, hvordan man kan trylle med maling for at få forskellige stemninger i det samme rum. Hvad enten du lader dig inspirere af sæsonens farver eller vælger en tidløs nuance, er maling noget, du nemt selv kan gøre. Men du skal huske, at et godt forarbejde altid giver det bedste resultat. Hvis væggene allerede er malet, skal snavs og fedt fjernes ved at vaske dem med Jotun husvask. Små huller og ujævnheder skal spartles og slibes. Det er smart, hvis du først maler helt ind til listerne med en pensel. Gør en væg færdig ad gangen. Rul ca. 20-30 cm ud fra hjørnet, der hvor du begynder. Malingen fordeles så ud til siderne. Gentag dette hen over væggen. For at undgå synlige overlapninger, bør du rulle hele længden fra top til bund og overlappe lidt for hver rullebredde hen over væggen. Husk altid at påføre to strøg for at være sikker på at få dækket hele fladen og for at få det flotteste resultat. Når det gælder vægmaling, findes der mange valgmuligheder. Tænk på rummets brug og hvilken finish du ønsker, inden du vælger maling. Her har vi brugt Lady Pure Color, som giver en smuk og supermat overflade. Nu skal du bare vælge en lækker farve og komme i gang med at male. Gå ind på jotun.dk for at bestille farvekort og få gode råd og inspiration.